Vi skal til Phoenix Con. Jeg henter de andre. Kører vi bare afsted mod Jylland. Så ja, vi ses. But we made it. Jeg fik ikke optaget så meget af bilturen, men jeg håber, jeg kan have nogle massesklips og putte dem ind. Kan du ikke dreje den? Ja. Her har vi et bæk. Jo! Prøv at vise det, jeg bruger. Jeg er gammeldags. Lige zoom ind på det her engang. Det tager sin tid. Det tager sin tid. Oh. Holy moly, ancient technology. Wow. Så her der har vi mit bord og min båd. Og så Nico, så... Siger det rigtigt? Er det Nico? Ja. Sig hej. Hvorfor vinker jeg? Jeg kan godt tage billeder af dig. Det gør du bare. Så tænker jeg, at hvad har du? Så er det tilbage igen. Så er det tilbage til at prøve vores penge. Hvad bliver det en dyr omgang, det her, Mads? Ja. Er det vildt? Jeg har en hel liste af kort, jeg leder efter. Jamen, det har jeg også. Vi skal til at se noget startershow. Noget første show, ikke? Jo, den første show. Jo, og Mads og Nelleren, de er med derop, og jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Mad. Nu. Vi er på vej. Jeg har lige lagt kamera med. Mads og Nelleren, de har lige været til show. De har lige været på scenen, så får stillet nogle spørgsmål. Var det ikke nogle gode spørgsmål? Det var fucking skræmmende. Og det forbereder os lidt til i morgen, hvor vi alle sammen vi skal op mellem cosplay-showet. Så lige nu, der er vi på vej hen for at få noget mad efter, og så skal vi tilbage og se, hvad Convention har tilbudt på, og jeg er ved at miste mit skilt her. Content creator. Vi landede ved Airbnb. Vores indgang er lige derhen. Let me show y'all. Eller jeg skal stoppe med at sige y'all. Lad mig show you all. Ja. Og er en house-tour indgang. Eller en træ. Eller et eller andet. Vil man i hvert fald kalde det. Fancy trapper. Okay. Alright, jamen så kan vi også få en rigtig entrance her, right? Så derovre. Ej, hvor fint. Og secret køleskab. Hallo? Et værelse. Jo, bare gå ud på til. Har vi et værelse mere her? Det er som set house-turen. Der er airfryer. En fucking airfryer. Der mangler bare en Den PlayStation. kommer vi bare ikke til at bruge. Det gør vi ikke. Alle ved, at airfryeren og PlayStation 5 det er den bedste kombo. Vi er tilbage at Con nu. Hvad foregår? Altså, man føler lidt, man er sådan en del af en slice of life anime, når man er her. Den kan bare ikke zoome nok ind. Nu zoomer jeg ind på en bil i stedet for. Det ligner en eller anden fucking sådan... Herudfor så ligner det en eller anden high school for en eller anden anime, synes jeg. Der er 5 smukke mennesker der. Hvad er det her, du har fundet? Hvad fanden? Det er Nu sygt. prøver jeg lige her. Er det bare her med Jen? Ja, det er meget high-tech. Ja, det er... Ja, Gjorde det rigtigt? Okay. Giv den face track mig. Tak, sådan der. Hallo? Jeg tror, den sidder fast. Det er fordi, nogle gange så er de lidt for små, så skal der lige en ekstra... Jeg kan ikke åbne. Jeg er for svag. You can do it! I'm a weakling. Så nu var der noget her. Min plov. Det er fordi, der er sådan nogle... Skal jeg? Alright, Mads, hvad får du her? Lukarne. Det er en pind. Nej, en pind. Jeg ved ikke, hvad det er, men den er fed. Det er en Pokémon. Er den på? Er det for... Hvordan gjorde man det Jeg her? kan tage bolden igen her, yes. Og hvad er det her? Det er ikke klistermærke. Nej! Ja. Begge kan heller ikke åbne den. Nej, Du skal bare pres, mand. Pres. Hvor skal jeg presse hen? I midten. Nå. Pres. Kom så, Bæk. Hvad får Hey, Lucardo, det er Peter Plys. Og hvad er det her? Der er papir i. Hvad får jeg her? 4? Ja, så må du vælge en pakke. Er det de her? Det har vi her. Det er Chaos Rising. Det er kun Chaos Det Rising. er kun Chaos Rising. Jamen, så tager jeg... Men begge, er det den rigtige? Ja, det er det. Det er det, fordi Det er Green Ninja. Ja, det er Green Ninja, så det må være den Og rigtige. åbner vi dem senere med mine. Det gør vi. Skat. Jeg vandt den her. Det er pretty cool. Vi er færdige for i dag. I morgen om lørdagen. Det er så dag 2. Der er udsolgt af alle lørdagsbilletter. Så der kommer til at være rigtig mange folk. Der kommer også cosplay show. Og vi har et show, os creators, i pausen. Men vi vil køre hjem.
Eller til Airbnb'en, og så få sovet. For vi skal allerede være her i morgen kl. 12. Så vi skal sådan semi-tidligt op. Så bye. Eller, jeg kommer nok til at optage mere. Jo. Jeg er back at Airbnb, og hvis ikke man kan se det på mig, jeg er utrolig smadret. Hvordan kan du overhovedet have energi til at vinke i morgen? Hvor mange kommer i morgen? Sådan cirka. Vi fik at vide i dag, at der skulle være plads til omkring 1000 mennesker. Og der er udsolgt i morgen. Så vi har en frygt for, at der godt kunne komme 1000 mennesker. Det er sidste gang, jeg siger noget for vloggen i dag. Vi skal åbne nogle Pokémon-kort. Jo, det er dag 2. Jeg har sovet på den her skud sofaen. Mig i mit mest følsomme hold op. Vi skal til Konden igen, sådan om en halv time. Cirka deromkring. Og vi har 2 live shows, ikke? Hvor? 2 live shows i dag. 2? Ja. Der er kun et pause-klovneri til cosplay-showet kl. 17. Men vi har vores eget event kl. 14, hvor vi skal lave hot takes. Vi hørte manden. Jeg er kommet til at købe et kort. Jeg lovede mig selv, at jeg ikke ville gøre det, men okay, nu holder jeg det forkert. Men det er mit første graded kort. I had to buy it. Jeg kan ikke huske, om jeg fik optaget, da vi gik herhen, men vi er til PhoenixCon igen. Ups. Jeg begyndte bare at optage alt muligt andet. Der var D-Trax, han har jo ikke streamet i 4 år på et sted. Ja. Vi har lige hostet vores event. Jeg ved ikke, hvor meget man kan høre lige nu. Vi lavede hot takes, og det var hot takes, og det var en succes. Vi står lige ved køen til cosplay-showet. Der er ret så proppet lige nu. Der blev rigtig zoomet ind. Det ved du faktisk, det tager så lang tid for den at zoome ud. Backstage. Velkommen til backstage. Jeg får de mest uheldige. Ud og vaske dine hænder. Se var beskidt. Jeg tror ikke, de vil gøre det sådan 2 gange. Mr. Top Hat. Det er Chopper. Starter. Jeg tror, du har fået en karakter, du ikke ved, hvem er. Så giv lige en ekstra hånd. Der er jeg lige gået lidt væk fra Con, bare lidt for update, men vi var pauseklovne til cosplay show. Jeg håber, I har fået set det, hvis det er den... hvis jeg har fået det footage somehow, fordi jeg kunne ikke filme, fordi mit memory card var fuld, og det er stadig fuld. Dag 2 at Con. Done. Hallo, Bæk, du skal ikke optage, mens jeg optager. Bæk. Hvad? Lad være. Så går jeg herhen. Vi er på vej hjem, fordi vi skal pakke Airbnb ind ret tidligt i morgen. Så ja. Nå, det var det for dag 2. Vi ses i morgen til sidste halve dag. Før så var jeg træt af det. Godmorgen, guys. Det er sidste dag. Før var jeg tit træt. Det er faktisk sådan, at jeg gerne ville have streamet herfra, men mit net er forfærdeligt. Men massen streamer i stedet for. Let's go. Og jeg skal lige flex, fordi jeg har den gamle version af den der. Han har den nye med tracking og alt muligt sejt. Sucks to be broke. Men ja, sidste dag Con. Det er hyggeligt. Hej fremtidige Bæk. I min mening Charmander er den tredje bedste starter i generationen. Når jeg ser det her i redigeringsprogrammer. Folkens, I get it now. I get it. I understand the hype. Min collection has started officially nu. Tegn på Nelleren, det blev et succes. Eller tegn på Nellers t-shirt. Jeg kan se, du skal til at vlogge, Mads. Vil du ikke bare sige det? Det er nu officielt færdigt for PhoenixCon. Vi er nu på vej hjem. Vi er alle sammen røvtrætte. Jeg er sygt smadret. Så nu. Niller er stadig ikke træt endnu.
Vi skal tage kurs mod Sjælland igen her. Mit kamera er mega skævt for some reason. Jeg ved godt, vi har set den her gåtur meget i videoen, men no more. Vi skal hjem. Og jeg ved ikke, hvordan og hvorledes for mig jeg kommer til at filme endnu. Ja, vi ses. Hallo, du kan ikke bare sige det.